Hvad så YouTube? Velkommen tilbage. I dag der spiller vi en lille bitte Domination i Call of Duty Ghost. Og i dag der har jeg en af mine gode venner med, der hedder Jonas. Og det er mig. Ja, det tror jeg nok at alle andre ved. Men i dag vil vi prøve at filme nogle Domination. En ny Domination. Som vi har prøvet sådan 2-3 gange nu at optage, men så ved eneste lobby vi kom ind i, der var der en lille bitte smule lag spikes. Sådan, ikke bare en lille smule, men måske meget lag spike. Og så endelig har vi fundet en lobby, der ikke lagger. Der sidder en med ripper og camera i guld. Bare sidder og camper. Ej, hvor han bare nederen, mand. Det var da helt vildt. Har du ikke set ham endnu, Jos? Ja. Ham der ripperen i guld, ham der bare render rundt og tror han er noget. Jeg har sgu også ripper i guld. Ja, han render rundt med. Badger og K7 og... Nej, du har ikke. Jo. Nej, du har ikke. Det har du ikke. Sådan er det bare. Sådan det. What? Han hacker? Han ved bare lige præcis, hvor man er hver gang, altså. Nice wallhack. Hvad bliver det så næste ultimative wallbang headshot, eller hvad? Du kan downloade altså for helvede. Jeg tror folk kommer til at se den her video på grund af så rage. Nej. Nå, nu vil jeg campe. Ej, sgu da. Ja, det vil du campe. Nu var det der bøger mig. Nå, ham der Eko. Det er der med ham. Han er fucking god. Den der Cars spiller åbenbart meget god. 7-0. 7-0, hvem har det? Vores teammate. 8-0. 8-0. Ej, my god, det er en ripper-tot. Og faktisk, vi spiller også et clan i Ghost. AT. Jeg kan ikke, hvad står det nu for? Jeg kan ikke huske. Apocalypse Team. Og Jonas, skal du så lige fortælle, hvad du fik en besked af her forleden? Nej. Det var fordi, at en af vores gode clan members, vi er rigtig gode venner med, han og hans ven, vi spillede med på et tidspunkt, de er blevet mega meget uvenner. Og så skrev han sådan noget meget underligt til Jonas og mig. Sådan at, han skrev, at ham den anden, han kunne bare... jeg tror ikke, jeg siger det her på region. Det kan være, så bliver YouTube den her kanal slettet, så derfor var det var ikke nogen sådan nogle gode pæne ord, du lige frem kan sige. Men det var virkelig sådan noget klamt noget. Hvordan går det hos dig, mand? Er du galt? Jeg skulle virkelig en røv. Mås. Hvad? Det er bare det, der er en, der bruger en iPhone, og så gik det galt for ham. Han der Eko, der hold kæft, for en irriterende. Han er sygt god. Ej, hvad? Der ligger bare en af kamera med en LMG, og man kan ikke se ham. Det mener jeg skal bruge min LZ class. Nej, det minder der ikke om det. Den er bare for klam. Endelig noget. Wow, nice hack. Han skød mig gennem 3 smokes eller sådan noget. Fedt. En hacker. Endnu en nødfri hacker. Jeg tror, jeg kan kalde Jørgen. Så tror jeg går den med shot. Oh my god. Nej. Min skov begynder at ligne noget igen. Lad mig snakke til mig. Hvorfor? Hvis det er min skov. Og du sagde, at du ville få en 40 plus i den her. Fuck det. Det er noget, jeg gerne ville have mere, fordi at... så kunne jeg informere godt til det. Og ja, jeg har ikke været så god de sidste par games mere, fordi jeg ikke har været hjemme og spillet. Nej, ikke rigtig for så.
Wow, de er godt nok dårlige, når vi spiller mod. Men i hvert fald, jeg håber at Jonas han bliver bedre til næste game, vi spiller. En dobbelt kommentator. Men i hvert fald, vi snakkes ved YouTube. Hej hej.